here we go. Let's go. Ja, på det ser nok, at han stopper med at accelerere. Det er sekund, han ved, at han er klar til at vende. Bong! Jo, se der. Ellers var han... Altså... Trainspotter. Det er Trainspotter. Præcis. Det er der, tror jeg, der er skruet på den der jakke. Åh ja. Eller der er måske fuld skrue på den. Der er fuld skrue. Ja, sådan der. Okay. Thank you.
med stopknappen. Hvad? Sådan, bogstaveligt talt stopknap. Stop! Stop! Hele vejen til Slagelse. Ja. Og så skal vi... Hvad vil det være, vi bliver i Slagelse? Tag det her tog tilbage. Ja. Og så spise på tørrestation. Det tænker jeg. Please. Jeg tænker, at det er tungt kørt tilbage, så... Garanteret. Det gør det også, det gør det også, det gør det også. Don't worry, det kan ikke forkere noget, som helst over til det, ikke? Ja, det er fint. Thank you.
Tænk mig nok, det her tog kører ikke, ikke? Ja, jeg tror, det kører det samme. Kan man ikke hurtigt nok. Det er rigtigt. Det er en mærløb. Det er endda før det der lindtog, de tog her.
Det er det røde tog der. Det er blevet gul også. Thank you.
sagde til dig, der var to mærksomheder, du kører på jernbanen. Det er ren musik, men jeg hører det der. Ja, ja, vi krydser fingre for. Jamen, tusind tak for din hjælp. Så må vi lige finde ud af den gang. Ja, ja, god dag. Hej. Thank you.
Jeg kan ikke få det lige nu. Jeg får ikke det her. Fadi eller Fagge? Fadi. Fadi, F-A-I-D-D, ikke Fadi. Okay. Fadi. Fadi. Mm. Så er vi ved Høng. Høng? Altså. Har du da ham til ost? Mm? Høng, har du da ham til ost? Det er en gammel slå. Nå, hvad den hedder? Her er hjemstedet til Vestjyllands Veterantog. Ja, det gør man. Det er ligesom veterantoget i Græsted, de har også lige ud til banen, den her. Ja. Nice. Øjs.
toget brokker sig. Det knirker. Thank you.